Du eftermiddag. Det er så min dag 9 i Eve. Jeg har været op siden lidt over 6 i dag. Jeg har været lavet engelsk video hele dagen. I online. Så har jeg været lidt og købt kolde cola og cola. Da sømmer lukket kom 1. Og så kom klokken 4 nu. Jeg vil mene, det er sådan en grænt gratis konto nu. Så jeg ved ikke, om, om jeg kan bruge mit fragtskib. Jeg vil mene at fylde den her op. Jeg har skiftet kamera. Jeg har to ens kameraer. Det her, der er nok den der autofokus og nok defekt på den her. Så jeg har skiftet det der samme model med bare et andet kamera. Lille bag at uploade mit med engelske. Jeg vil godt tænde lidt lys nu. Så om jeg gerne har, det gør jeg ikke, fordi jeg tænker mig bare at lægge mine her. Jeg vil tænde noget lys, når det sådan bliver mørktagtigt. Fordi det er fint med sådan noget dæmpet belys. Dæmpet belysning. Så den her skulle gå lidt mindre. Lidt mindre det der går helt ud af fokus. Og der er det der er så 15 år gammel kamera. Så jeg måtte så slet nogle skills. Nu er det sådan en gratis en. Der er sådan nogle vis skills man ikke kan træne. Eller visse, der er rigtig mange, man ikke kan træne. Så om nogen kan jeg gå om, og der står alle mulige skills her. Står på 55 dage, det var godt nok voldsomt. Det er de der droner der. De var 9 dage. Jeg tror godt, at vi lige kan rykke ned i bunden her. Ryk dem ned, som tager mange dage. Lige ryk dem ned, som tager mange dage. Men den der industri er vigtig. Lad den bare stå der. 7 dage på den der industri. Shield management 5 dage. Nu ryk den herned. Så må jeg finde ud af, hvad vi skal træne. Så lad den bare køre på. På den der. Man kan ikke bruge min kan ikke bruge min droner mere. Hvis man siger launch, så siger man skal opgradere. Kan man også se her i show. Jeg skal med den der Omega-konto. Så jeg fik opgraderet de der mining laser 2. De miner nærmest 3 gange så meget nu. 165 kubikmeter hver. Gange 2, der med 2, ikke? Det er så 2 gange 165,6 gange 2,
331 miner den der. Før den mine, de kun 69. Så den miner altså over dobbelt så meget nu. Så kan jeg nok heller ikke bruge de der combat droner. Så det var det samme, som jeg har været mange timer hver dag. Så gå og stop sådan lidt tidligere i dag. Bare for at ligge og slappe af og se Star Trek og sådan noget. Min YouTube-penge kommer i morgen. Spis en frokostpizza, hvis der ikke er for varmt og lummert. Så der er 8000 kubik. Så det er noget med, jeg ved ikke engang, om jeg kan bruge det der fragtskib. Det er måske meget godt, ikke? At finde ud af det. Om jeg kan bruge den der galante frigatte. Den er 8600 nu. Det kan godt være, at jeg lige skulle teste det. Lad mig fylde mere i. Inden jeg begynder at fylde op, jeg skal flyve frem og tilbage 10 gange eller sådan. Så, men jeg har sådan en mini starter pack med 3 dages skilltræning og 20 pleks til 4 euro eller sådan. Eller 3 euro, 95, 3-4 euro. Så den tror jeg køber, når min YouTube-penge er kommet og så. For at starte min karakter nummer 3. Sådan en mini Marta. Så der kan være tre karakterer hver konto. Og der er nok mange i, man kan godt have flere konti. For eksempel hvis du har to IP-konti, så kan der være seks forskellige figurer. Så du ved altså ikke, hvem der er hvem, når du bliver kontaktet og sådan. Altså det kan godt være, at der er nye spillere, der har været i 14 dage, joiner de corporation, men der er så sådan en super gammel, som har været 10-15-20 år. Super gammel erfaren en. Så har vi godt set, at jeg har købt 2,600 millioner is, kan man købe for kun 200 kroner. Så det skal i hvert fald ikke gøre det her for pengenes skyld. Så det er sådan ødelægge mit spil, jeg bare lige få 2,000 millioner, så hvorfor jeg overhovedet skal gøre det her. Så det gør jeg ikke det lige nu. Jeg skal også bruge mine penge til regning og sådan.
Jeg har puttet min dobbelt så hurtigt. Det virker meget langsommere. Men det er nok mig, der tager lang tid min. Det tager mange timer min. Jeg har gjort det flere tusind timer engang, så det er jo helt åndssvagt. Det er altså ikke, det er altså ikke kun din tid. Du bruger altså også dit liv på det. Sidde og bruge flere tusind timer på det her. Man har så altså brugt sit liv. Det er også ens liv, der går jo. Så man, hvis nu man bor alene og lever alene, og har sådan en lang vinter, man skal igennem jo. Så jeg ved heller ikke, om jeg skal spille, eller hvordan jeg skal spille det her. Altså lige nu betaler jeg ikke noget for det. Lige nu er det sådan en gratis konto. Så må lige være, man kan dem, som er gule, kan man ikke træne. Dem der kan jeg vist købe. Jeg ved, jeg kan ikke læse, hvor der står. Ah, men jeg kunne købe de der. De røde, det er nogen, jeg kan købe. Skills og træne og sådan. Så jeg vil ikke købe, fordi jeg har ikke så mange penge nu. Jeg har kun lidt over 1 million. Så må jeg få solgt nogle container. 4 container. Købt nogle også. Så jeg overgår ikke lige at kigge på den lige nu. Corporate management. Det er billigt. 38.000. Så jeg tror ikke, du kan ikke lave corporations. Så man kan godt lave level. Nogle kan man godt, men kun så til level 1. Så nu den låst nu. Nå, så klikker løs. Det er fordi, jeg vil være træt. Den grønne har jeg jo. Det er den røde, jeg skal klikke på. Weapon disruptions. Så må klo.
Nogle er ikke så dyre, det må købe nogle senere, hvad man kan træne på sin grænsing. Og få købt alle de der, okay, energy pulse-vapen. Det er nok meget gode af. Nogle koster ikke så meget. Leadership. Så måske også lige til det der. Lad os lige lukke ned, inden jeg bruger hver en krone. Måske også til det der Cicero. Jeg skal lige se, om jeg kan bruge min Algos Destroyer. Jeg kan ikke bruge droner, men den har en masse våben på. Om jeg kan skyde de der rats. Så altså, man kan købe alle de der, alle der med grønne kan man købe og træne. Jeg ved ikke om noget man kan træne op til 20.000 point eller så. Missiler. Nu. Cruiser missil kan man købe 1,1 million. Så alle dem er røde, kan jeg let missiler. Jeg bruger lige råd med det. Den koster kun 30.000. Så det kan vi godt købe. Så de første 2-3 levels tager ikke så lang tid. Bombardement. Jeg kan ikke læse hvor der står. Missile protection. Hvad er det, man kan købe mere? Rapid launch. Og vi har også raketter, den her heller ikke. Så køb de der skills, der røde jeg ikke har, og så træne sådan lidt rundt omkring. Og også den der. Jo, rocket high raket specialisation. Torpedo. Det må jeg alle de skills. Accelerationskontrol.
Afterburner låst, så den kan jeg nok heller ikke bruge. Må jeg lige være med, må jeg lige lukke det hernede. Jeg er jo stor ud af miner, jeg ved. Så lad os bare dokke. Lige se om jeg kan bruge... om jeg kan bruge på den jævn galante. Om jeg må bruge sådan en Kaldai hauler. Men altså, hvad går til at mine det samme, for jeg har level 2. Jeg har de level 2 miner laser. Nej, man kan så ikke bruge de der minebarger. Nej, jeg kan ikke bruge de der store mineskib. De der mining barge med de sådan store strip miner laser. Den kan man så ikke bruge på gratis. Så der er en masse container der. Men jeg overgår ikke så meget i dag. Om vi skal lave industri, vi godt lave, det ved jeg ikke, men lige prøve at se om vi kan det. Nej, må lige lukke. Og så... Det var helt forkert, jeg åbner. Jeg skal lige... Det giver ved at være træt, skal jeg åbne mit... Adventure, ikke? Så den kan jeg ikke finde lige nu. Den er der. Nej, så skal man... use... Skal lige gå noget tid. Det er ikke sikkert, man kan lave... Det er ikke rigtig klemt. Ikke sikkert, man kan lave industri. Må lige se... Det er så ikke industri, der er så produktion, tror jeg. Jeg kan ikke læse det her, for jeg skal op og sidde. Jeg gider ikke sidde op nu, fordi jeg er træt. Jeg må lige lukke det ned. Så der er 75. Vi kan lave 75 container der. Start til lave, fordi jeg gider ikke rejse mig op. Så det kan man så godt. På gratis, man kan godt lave de her container. Og skibe. Så jeg kan bruge den. Sætter sådan noget. Så jeg kan godt bruge mit fragtskib på den her gamle her, nej, gratis. Så jeg var oppe i Algogile og lige lave sådan en video med min gamle. Jeg startede det, ved jeg ikke om vi skulle flyve derop, og så tager jeg har sådan en frigat, tager ikke med. Tager ikke så lang tid at komme derop. Det var deroppe, jeg startede.
Nej, bare åbne den. Jeg kan ikke huske, om jeg er dansk eller engelsk. Jeg var deroppe med at aflevere i går. Sådan en Badger transportski. Så jeg kunne mine deroppe også. Så tager den der fregat og lige flyver ud der, hvor min destroyer er. Se om jeg overhovedet kan bruge den. Og de der combat drones, de virker ikke mere. Så kan man koster ikke spille gratis, så man kan godt mine med den der Venture, man kan have fragtskib, må se. Man kan også opgradere på fragtskib og sådan noget. Og man kan også trade, og man må lige finde ud af, hvor meget man kan. Man kan mine, altså man kan nok mine over 1 million i timen med den der laserne. Så kan man bruge de der penge til at trade og også masse container. Du står ikke, hvor min container hen. Det forstår jeg ikke. Jeg har jo 2. Det må jeg måske, den er puttet ind i. Nej, jeg har tømt containeren. Nej, den kan jeg så ikke bruge. Jeg kan ikke bruge containeren der. Man skal bruge man skal omega skills til de her container der. Det er derfor, så nu kan jeg så ikke åbne dem. Jo, jeg kan nok lige tømme dem. Man kan ikke putte dem i skibet så nok. Så altså man kan ikke bruge, så de der container kan man ikke bruge. Men så kan man jo bruge dem, jeg laver. Sop. Man kan bruge de her nu, så skal bruge dem. Jeg bliver nødt til at sidde op nu, fordi jeg kan ikke se noget som helst. Så altså, jeg kender ikke det her spil, jeg ved ikke hvad man kan bruge. Man kan så åbenbart ikke bruge de der container, kan man ikke bruge. Men det er så derfor, at folk køber de her. Så, men der er jo mange, så jeg gider ikke at flyve rundt med 50 container og sådan noget. Nu ser vi, hvor meget fylder de. De fylder 650.